Verden har besluttet at gøre fælles front mod klimaændringen. Europas mål er 40% mindre CO2-udledning i 2030, og der stiles mod 80% mindre udledning i 2050. Andre lande har sat lignende mål. Målet om markant mindre udledning af CO2 betyder, at Europas og verdens energisystemer gradvist skal effektiviseres og omstilles til mere og mere vedvarende energi. Denne film sætter fokus på den største enkeltstående udfordring, der skal sættes i værk, for at Europa og verden kan integrere langt mere vedvarende energi og nå sine CO2-mål. Udviklingen af et nyt, moderne fjernvarmesystem. Lokale netværk, der gennem årtier har leveret billig varme til byer i mange europæiske lande, og i dag står for 13% af Europas varmeforsyning. Et system, der på sigt skal bane vejen for etableringen af et effektivt energisystem på 100% vedvarende energi. When we wish in the future to get rid of fossil fuels and convert to renewable energy, then the heating and cooling sector will play a very important role. We will have to make it much more efficient and recycle some of the waste heat that we generate all around in society and use it to heat our buildings instead of burning natural gas and oil. That is what we call smart heating. But also we can use the heating sector to integrate more renewable energy in storage, heat storage, etc. This is what we call the future generation of district heating. Arbejdet med at omstille Europas energi- og varmesystem er allerede i fuld gang. I forskningsnetværket 4DH mødes forskere, virksomhedsledere og embedsfolk fra hele Europa. Her fremlægges resultaterne fra de seneste forsknings- og udviklingsprojekter. Projekter, der viser, hvordan eksisterende teknologi kan hjælpe Europa med at opfylde sine CO2-mål. Et resultat af arbejdet er Heat Roadmap Europe, der beskriver Europas fremtidige varmeforsyning. Anbefalingen er at udbygge med fjernvarme i mange af Europas byer for at reducere klimabelastningen ved opvarmning og reducere omkostningerne på samme tid. En udbygning fra de nuværende 13% af varmeforsyningen i EU til 50% kan give besparelser og skabe lokale jobs frem mod 2050. In order to identify feasible heat options for Europe, it's necessary to look at the very local conditions, identifying where we can make heat savings and use waste heat. In Heat Roadmap Europe, we combine this knowledge with overall energy system analysis. By doing so, we can redesign the European heating sector. The results are that we're able to enhance the European security of supply, reducing the imports of fossil fuels. We can reduce the risks of energy poverty. And at the same time, we have a much cheaper heating supply for European citizens. Fjernvarme er dog ikke et nyt fænomen. Faktisk har fjernvarme været brugt verden rundt i mere end 100 år i en evig tilpasning til tidens energikilder, teknologi og samfundsudvikling. The history of district heating is that the first generation was using steam in the pipes. It was introduced in USA in the end of 19th century. And this technology was challenged by European engineers in the 1920s. They chose to use water in the second generation. And the temperature was just above 100 degrees. But that technology was later challenged the third generation by Scandinavian engineers that wanted to use temperatures below 100 degrees. And the driving force for this change has been that both heat supply and heat distribution becomes more efficient at lower temperatures. And all this technology generation is now challenged by the fourth generation that will be a fantastic efficiency in the future. I dag bruger Europa 40% af sit energiforbrug på opvarmning. Opvarmningen sker primært i form af olie og gas, som brændes af i individuelle fyr i hver bolig. I fremtiden vil Europas byer i stedet kunne få varmen fra fælles lokale fjernvarmesystemer, der som et open source netværk
vil kunne integrere mange forskellige former for vedvarende energi og gøre det muligt at opsamle enorme mængder af spildvarme. Right now, we're putting a lot of resources into trying to diversify our natural gas supply because we're really worried about security of supply in the future. But what we have found is instead of looking for new sources of natural gas, we can simply replace it with all of this excess heat that we currently throw away during electricity production. So we can take that excess heat that we currently throw away and use it to heat the buildings instead of buying natural gas and using those fossil fuels to heat the buildings. I dag genererer elproduktionen i Europas kraftværker spildvarme i et omfang, der svarer til al den varme, der bruges til opvarmning af bygninger i Europa. En spildvarme, som i dag forsvinder ud i havet, floden eller den blå luft. Med fjerde generations fjernvarme vil spildvarmen fra kraftvarmeværkernes generatorer blive opsamlet og sendt ud til forbrugerne på de lokale fjernvarmenet. Det samme gælder for industriproduktionen. Med kendt teknologi vil der i Europas industrier kunne opsamle spildvarme nok til at dække varmeforbruget i op til 50 millioner husstande. Det vil typisk ske, som her på cementfabrikken Aalborg Portland. In Aalborg, almost 40% of the energy for district heating is surplus heat from the industry, as Aalborg Portland we see, and the waste incineration. In the future, we actually believe this figure to rise to even more than 50%, as we still recognize a huge potential for district heating from the industry. Furthermore, we actually plan to use cold artificial lakes along with groundwater for district cooling purposes in the city of Aalborg. Ved at opsamle de enorme mængder af spildvarme med fjerde generations fjernvarme, kan EU spare 30-50 milliarder euro om året på importeret brændsel, eller hvad der svarer til den totale mængde af naturgas, som bruges til opvarmning af bygninger i EU. Et væsentligt bidrag til at sikre udfasningen af de fossile brændsler og den gradvise overgang til vedvarende energikilder. Den opsamlede spildvarme vil via fjernvarmesystemet blive leveret som billig varme til folk i byerne og forstæder. Mange huse vil med fordel kunne skifte olie- eller brændselsfyret ud og i stedet koble sig på det fælles fjernvarmesystem. Og EU-borgerne, ja, de vil, ud over besparelsen, kunne glæde sig over en meget stor, væsentlig reduktion af CO2-udledningen fra varmeforsyningen. Samtidig vil de kunne høste fordelene ved, at de er blevet en del af et varmesystem, der gradvist over årene kan overgå til 100% vedvarende energi. Fjerde generations fjernvarme vil effektivisere varmeforsyningen og betyde store besparelser. Derudover er det vigtigt, at forbruget af varme hos slutbrugeren reduceres væsentligt. Dette kan gøres ved at skærpe kravene til nye og eksisterende bygninger. Nye, moderne lavenergihuse vil blive bygget med et markant lavere energiforbrug end tidligere, og fjerde generations fjernvarme vil gå godt i spænd med disse bygninger. Langt den største energibesparelse frem mod 2050 skal dog hentes i de mange kvadratmeter, som findes i den ældre eksisterende bygningsmasse. Her vil flere og flere huse blive opgraderet til lavenergistatus. Et lavenergihus vil typisk kunne spare 50% på varmeforbruget i forhold til i dag. Det vil ske med en række teknologier, som findes på markedet, f.eks. ved at forbedre vægge, lofter, døre og vinduer. Det resterende varmebehov kan dækkes med fjernvarme gennem velisolerede, præfabrikerede rørløsninger. So always try to do as much as you can in reducing energy consumption in buildings. The only problem is it takes a long time to implement that in existing buildings because you have to do it when you renovate the buildings anyway. But when it takes a long time, of course, then it's important to get started. So get started doing something about the buildings and then make the adjustment for the heat supply system in parallel. En udbygning med lavenergihuse vil gøre det muligt at sænke fremløbstemperaturen i fjernvarmesystemet fra omkring 90 grader Celsius til omkring 50 grader Celsius. Temperatursænkningen vil betyde et væsentligt mindre energispild i fjernvarmenettet, og det vil gøre det muligt at opsamle endnu mere spildvarme fra kraftvarmeværkerne og industrien.
Et konkret eksempel på besparelser ved lavtemperatur fjernvarme finder vi i Lystrup ved Aarhus. Fjernvarmen føres herfrem i højisolerede twinrør fra Lokster, og Danfoss har udviklet varmeveksleren og en effektiv fjernvarmeunit. Det her det er en fjernvarmestation til 4. generations fjernvarme. Fjernvarmen kommer ind ved lavtemperatur her, og så fordeler den sig til 2 funktioner. Det ene er varmt brugsvand efter gennemstrømningsprincippet. Dertil skal der bruges en høj effektiv varmeveksler, som kan levere det varme brugsvand ved lave forsyningstemperatur. Den anden funktion er varmekredsen, den har vi her, og det kan enten være til radiatorer eller til gulvvarme. Noget, der er vigtigt her, det er, at reguleringsudstyret fungerer optimalt. Og der har man faktisk moderne udstyr, som sikrer meget høj komfort til slutbrugeren og samtidig en lav returtemperatur til fjernvarmeværket. Fjerde generations fjernvarme er nøglen til store besparelser. Men et effektivt fjernvarmesystem kan også indregulere og udnytte vedvarende energi fra andre sektorer. Derfor skal den integreres med energisystemerne for el og transport. Det samlede system kaldes for Smart Energy Systems. I Smart Energy Systems vil vind, sol, bølger og vandkraft udgøre en stor og vigtig energikilde. Det vil primært ske i form af el, som via elnettet sendes ud til forbrugerne. En større del af strømmen vil blive brugt i f.eks. varmepumper og elbiler i fremtiden. I takt med, at der udbygges med el fra vedvarende energi, skal energisystemet ændres, så vi bruger el, hvor vi i dag bruger fossile brændsler. Derfor skal store varmepumper producere varme til fjernvarmen. Varmen herfra kan lagres i tankanlæg ved kraftvarmeværket og i store nedgravede sæsonvarmvandslagre. På den måde lagres el fra vedvarende energi termisk, hvilket er en meget effektiv løsning. Varme er nemlig et langt mere effektivt lagringsmedie end batterier. Denne type varmelagring er ca. 100-1000 gange billigere end at lagre energi i batterier. I dag er der allerede en god forbindelse mellem elsystemet og varmesystemet i mange danske byer. For eksempel er kraftvarme fra Studstrupværket ved Aarhus suppleret med elkedler. Store dykkoger, der kan producere varme ved hjælp af vindkraft. Og ved overskud af varme, så kan varmen lagres i flere dage i varmelageret, som er en del af kraftvarmeværket. Hvorfor er det nu, vi har bygget det her? Det har vi gjort, fordi vi i Danmark har rigtig meget vindenergi. Og i stedet for at sælge det til Norge eller til Tyskland, så vil vi egentlig gerne bruge det her i Danmark. Og det kan vi gøre ved, når vi transformerer fra elektricitet til fjernvarme her på Studstrupværket. Vi har placeret den her på Studstrupværket, fordi vi her har den store mængde elektricitet, og vi har mulighed for, med de meget store rør, der går her udenfor, at levere varmen fra den her enhed ind til vores kunder i Aarhus. I Smart Energy Systems skal biomasse som gylle, halm, træ og affald bruges på forskellig vis. Noget skal bruges direkte, som for eksempel brændsel i kraftvarmeværkerne. Andet skal bruges til gasificering og biogas. Processer, hvorfra der også vil kunne opsamles spildvarme. Biogassen skal dog først og fremmest bruges i kraftvarmeværkerne og i industrien. Affald kan også bruges som brændsel. De dele, der ikke kan genbruges eller bruges til biogasproduktion, skal afbrændes i store forbrændingsanlæg, og varmen herfra skal indgå i det lokale fjernvarmenet. Det skønnes, at ca. 100 millioner tons affald, som kunne bruges til brændsel, i dag ender som fyld på Europas lossepladser. Valg af optimale produkter og design af fjernvarmenettet er afgørende for, at varmetabet i nettet kan holdes på et minimum. Fjernvarmen distribueres i præisolerede rørsystemer og har en forventet levetid på mere end 50 år. In Aalborg, the main focus is to minimize the heat loss from the pre-insulated pipes system to the lowest possible level. That requires high quality of the pre-insulated pipes and stable quality of the insulation. Their choice has been Lokster twin pipe in the highest insulation class and with a special feature that the insulation value will stay constant during the entire lifetime of the system of more than 50 years.
The surveillance system and the high quality of the welded joints will secure a flawless operation and the long lifetime of the network. Smart metering-løsninger bliver mere og mere vigtige. Gennemsigtighed og overvågning af distributionsnettet er to afgørende faktorer for at opnå høj effektivitet i fjernvarmenettet. Konstant dataovervågning kan vise, hvor der er potentiale for forbedringer, hvor effektive bygninger er i deres varmeudnyttelse og visualisere forbruget i den enkelte husstand. This is our latest Camstrup smart meter. In Camstrup, we believe that intelligent metering solution will help to ensure a sustainable use of our energy resources, simply because you cannot optimize what you do not measure. And we believe that smart meters can be used to so much more than just billing. Frequent data provides the information you need to optimize your production and to run your distribution network closer to the limits. And finally, we believe in engaging the end users to help them understand the consequences of their energy behavior. Fjernvarme er beregnet til brug i byerne. Men hvad med de mange boliger på landet uden for fjernvarmesystemerne? Boliger, som typisk i dag bruger olie- eller brændselsfyr. De mange boliger på landet vil i Smart Energy Systems få varme leveret fra effektive varmepumper. Dette vil integrere el- og varmesystemerne yderligere og gøre et energisystem på 100% vedvarende energi muligt. Dertil kommer vedvarende energi fra solvarme på taget af boliger eller fra store kommercielle anlæg. Anlæg, som allerede i dag udgør en stor del af varmeforsyningen og som vil blive udbygget. Dertil kommer varme produceret på geotermiske anlæg, hvor varmen hentes op fra høje temperaturer i undergrunden. Op til 25% af Europas befolkning bor i byer tæt på geotermisk varme. I det smarte energisystem bruges el og biomasse i transportsektoren. Det sker ved at tilsætte biogassen CO2 fra kraftværkerne og brint produceret fra elektrolyse. Resultatet er grøn gas, både flydende og gasformig, som på forskellig vis vil kunne bruges til både personbiler, lastbiler og sandsynligvis også til skibe og fly. Spildvarmen fra disse processer vil blive opsamlet i fjernvarmenettet og vil udgøre et væsentligt bidrag til fjernvarmen i fremtiden. I dag er der i Europa etableret ca. 6.000 lokale fjernvarmesystemer, og de leverer varme til 60 millioner mennesker. Men 140 millioner europæere bor i byer, hvor der er etableret mindst ét fjernvarmesystem. Derfor kan en del af fjernvarmeudbygningen i Europa ske ved at udvide de allerede eksisterende anlæg. I projektet Heatmap Europe arbejder forskere med at finde frem til, hvor nye fjernvarmesystemer med fordel kan etableres. In Heat Roadmap Europe, we have mapped heat demand across European towns and cities. Heat demand density is the most important parameter for the feasibility of district heating systems. We have delineated possible areas where we can develop district heating. We have calculated the necessary investment costs. We know the sources of district heating. We know the waste heat potentials. We know the renewable energy sources available in each location. And we can conclude that district heating is a feasible solution in many towns and cities across Europe. Med en udvidelse af fjernvarmesystemet, varmebesparelser og implementering af Smart Energy Systems kan Europa og resten af verden gradvist udfase de fossile brændsler. De fossile brændsler vil blive erstattet af en lokal infrastruktur i form af rør og produktionsanlæg. Dette vil skabe lokale arbejdspladser, spare energi og bane vejen for det fossilfrie energisystem. District heating is a win-win situation for Europe. First of all, when we compare the cost of district heating to the fuel we save, we can actually decrease the cost of heating Europe. But at the same time, we will also generate jobs, because instead of importing fossil fuels, we'll spend the jobs on workers who will do the construction work instead of burning all the fuel. And that will generate jobs and make it cheaper at the same time. Europa kan erstatte al den gas, der i dag importeres til opvarmning af bygninger, med lokal spildvarme. Arbejdet er allerede i gang,
og omstillingen vil skabe en effektiv overgang væk fra fossile brændstoffer mod et samfund baseret på vedvarende energi. En nødvendig omstilling af hensyn til klimaet, og en omstilling, der vil betyde, at vi i Europa fremover selv tager ansvaret for produktionen af den energi, vi forbruger. Alt sammen noget, der vil bidrage positivt til økonomien for forbrugerne og erhvervslivet, og medvirke til at sikre liv og velfærd for den enkelte borger, samfundet som helhed og de kommende generationer.